så kører vi videre. Kan jeg zoome ind? Bare lige kigge den her vej en gang. Den har en lille hvid plet på flanken, men den har jo ikke nogen stor. Så er den til gengæld en bred chinstrap. Den må også gerne være lidt mørk i hovedet. Den der lyse linje, den er lige, den buer ikke op nede ved låret. Jeg ved ikke, om jeg kan zoome ind her også. Den er det. Den er. Man kan ligesom se den hvide linje langs flanken. Den har da ikke sådan helt rigtig hovedprop. Nej, den ser ud som om den er ret. Det var også det, jeg ikke sådan rigtig. Så skal den have sådan en, den skal også have en chin nede omkring. Jo. Og så kan man se den vandlinje, du kan prøve at se her. Den ser den faktisk meget godt. Feels quite delicate too. Just think you cat. Prøv at se, der prøver man kan se chinstrappen nu. Den er mega bra. Ja, jeg skal lige kigge. Nu kigger jeg herhen. Den er god nu, ellers. Sende den ud på et eller andet som mulig Pacific. Look at this car. Mm. Jeg kan se chinstrap nu. Ja. Yeah. Look at the bill, it's really flat. It has got a little bit round down the. Yeah, it does. I think it looks good. I'll start taking some photos. Yeah, it's in my back pocket. Hold it.